Vi lever i en digital verden, hvor nettet og mobiltelefonen har vendt op og ned på den måde, vi kommunikerer og samarbejder på. Virksomheder har brug for en person, som kan agere professionelt og socialt i de farvede nye digitale medier. I har brug for en, som kan udvikle jeres online profil, så den fremstår troværdig og åben over for input fra brugerne. Mit navn er Nasrin Billi, og jeg er den person. Jeg er uddannet journalist fra Syddansk Universitet i Odense og international master i medievidenskab fra Aarhus Universitet. Min mastergrad er enestående, fordi jeg lærte om effekten af globalisering på første hånd. Dels så læste jeg i 3 lande på 2 år, og dels så lærte jeg om mulighederne og udfordringerne i et fremtidigt mediemarked i et globalt klasseværelse med studerende fra 27 lande. Jeg har 5 års erhvervserfaring inden for formidling og kommunikation. Jeg har skrevet artikler til aviser og magasiner, lavet lokal-tv og ført en PR-kampagne for Mellemfolkeligt Samvirke. Målgrupperne har spændt over hele Danmarks befolkning, karrierekvinder, de studerende på de videregående uddannelser, til beboerne i mit kvarter. Mine kernekompetencer er research, historiefortælling og tværmedialitet. Jeg fortæller aktuelle historier med perspektiv til web, print, tv og radio. Du kan finde mere information om min profil på www.nextstopmogadishu.mediajungle.dk.